Og her fra residenspalæet på Amalienborg vil Hendes Majestæt, Dronning Margrethe, nu holde sin nytårstale. Gud bevarer Danmark. Gud bevarer Danmark. Nytårsaften er det skik at se tilbage på året, der gik. Selvom vi alle hver især nok kan finde meget at glæde os over i det forløbende år, har det ikke desto mindre været et år præget